Og det er mig igen. Det er fordi, at Alvin han er gået helt. Han siger sgu ikke så meget. Så jeg er nødt til at prikke på ham. Nej, jeg siger sgu ikke så meget. Når du vågner? Nej. Hvordan har den sidste mandag? Den har det ikke særlig godt. Der er ikke noget med at knække den. Jo, den knækkede. Vi ser den! Nej, vi vil ikke se den. Så ikke noget, der er om til stede. Okay. Nå, men jamen så, hvad skal vi så gøre? Det ved jeg ikke. Hvad skal vi lave? Hvad betyder det? Ja, hvad er det for noget? Ja, hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Ja, det ved jeg heller ikke. Hvor skulle jeg vide fra? Altså, hallo? Vi bor her bare. Det er ikke bare, at han går på næsen. Ej, tak altså. Jeg er faktisk ikke nogen, der skulle høre det. Hvorfor? Det er faktisk meget privat. Jamen, jeg har en bums på røvbanen. Lad os prøve at være stille i 2 sekunder. Okay. Okay, det her det går ikke. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Overhovedet ikke. Nej, det kan vi ikke. Nej. Ja, Alvin. Det ved vi godt, Alvin. Ja. Jeg har lige sagt det. Hvad er du? Mig? Hej mig. Nej, jeg hedder... Lad mig se. Ja, hvad er det nu, han hedder? K. Og så et U. Og så et U. Og så et S. Og så et S. Det er det, jeg hedder Kus. Kus? Ja. Hvad siger?